kernen er at se funktionaliteter med de maskiner, som vi har, med fokus på Agilox-maskiner, som på mange måder er robotter, som er skabt til produktionen. Og der har vi sammen med en masse af de her mennesker, som virksomheder, som kommer og udstiller her også, der har vi skabt et format, hvor folk kan gå direkte ind og se den funktionalitet, man har behov for i forhold til den enkelte maskine. I really like the setup because we have all of the different solutions here basically. We have the OFL, the newest one, we have the One, we have the OCF, we also have the ODM, and we show all the capabilities of the AMRs, so I really like the setup. Jeg synes, det er rigtig god mening også at komme, også fordi nu har vi købt nogle robotter hos Scanlux og noget, men det er ikke rigtig sådan, hvor stort setup er. Jeg har lige sådan kendskab til det, og så hvis lige med at komme over og møde og se, og det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Det er værdi for os i hvert fald. Det er fordi, vi har snakket om ude på Albani, at vi godt kunne have noget behov for nogle AGV'er i vores tapperi. Og derfor så kunne vi godt tænke os at komme ud og se, hvad der ligesom er mulighed for det. Det her med, at vi støtter en ting, at vi støtter op om noget lokalt, og vi støtter op om hinanden, når vi afholder nogle events. Men det andet ting også er, at vi får en mulighed for på en anden måde, end vi gør på en messe, og rigtig få snakket og connectet. Altså flådestyring og integration af flere flåder, og vi har også haft dialog omkring det her ved A5050, så jeg synes, alt det, de viste derinde, der synes jeg var super spændende, og sådan sætter også nogle tanker i gang omkring, sådan, hvordan vores fremtid setup skal se ud, når vi måske engang i fremtiden får nogle flere robotter, der skal kunne snakke sammen, ikke? Så det synes jeg har sat nogle, ja. Yeah, to bring together suppliers, customers, prospects in one room and have an open talk also between prospects and customers. That's quite essential because then they get also the experience and the knowledge from existing customers, what can have a quite good influence, because they can have an open talk with each other without just having our sales pitches all the time. So that's, I think, quite good. Jamen, som sagt, der er god energi, og det er lyse og indbydende lokaler, vi er i, og der er en god snak rundt i krogene. Og jeg håber, de har fået noget inspiration til, at der ikke er nogen begrænsninger i de funktionaliteter, man kan arbejde med de her maskiner. Derudover, at de har fået set, hvad Scanlux kan med det setup, vi har. At man i virkeligheden på en meget kort tid har sat ting op, som de kan bruge, relatere ud til deres egen dagligdag via de her funktionaliteter, som vi har. Men også det der med at kunne parre i forhold til snævre rum, kunne parre de maskiner, som passer til dem.